Michael, i morgen venter Hillerød. Hvilken kamp bliver det? Ja, næste opgave på menuen. Et hold, der jeg egentlig altid synes, vi har sådan meget lige kampe med, og begge hold har deres perioder i det, og ikke nogen sådan store favoritter i det. Så jeg synes, at på dagen kan det gå, hvad vej det er, så det forskeller dem, og selvfølgelig være der igen, ligesom få tændt det her kampmode, som vi jo er i lige nu, og i mellemkampene få restitueret godt, og få kigge på de ting, der er, og man skal sige, det vi træner, det er mere sådan, det er mere video, end måske ude på træningsbanen lige de dage her, så vi glæder os lidt til at komme over og spille kamp igen selvfølgelig, men det er også en modstander, vi har stor respekt for. Vi røg som sagt ud til OB i Otto-pokalen. Var det en kamp, man kan tage noget med fra, som man har lært af? Ja, altså det lige efter kampen tænker jeg, okay, det bliver noget anderledes i turneringen her mod Hillerød. Vi havde mødt Hobro også for nogle få dage siden, som spillede med tre ned bag i. Der har Hillerød så gjort i et par kampe, så forberedelsen her med, om de spiller med tre eller fire ned bag i, og den her videoforberedelse, der har vi lige brugt OB-kampen meget i. Men meget lidt i, hvad der skulle ske til kampen mod Hillerød, men mere og mere for at få lagt den rigtig godt ned. Jeg synes, der var rigtig mange ting, vi kunne lære af den, også ikke mindst mentalt. Nogle få sekvenser, små situationer i kampen, hvor jeg mener, vi skal være begyndt at blive skarpere som hold. Og sådan nogle ting glæder jeg mig selvfølgelig over til, om vi tager noget med os. Og så har vi brugt mere de andre dage til at kigge mere specifikt på Hillerød. Så vi har faktisk lagt OB-kampen ned, og spillerne vil nok sige lidt for langt. Men jeg synes, det var nødvendigt. Jeg var faktisk tilfreds med rigtig meget indhold i OB, og ikke mindst den her mentale tilgang. Altså, hvor er vi henne som gruppe og som hold? Og sådan noget. Der var nogle ting, jeg gerne ville belyse for spillerne, fordi det er ingen tvivl om, at når man taber 4-1 på hjemmebane, så får man sådan lidt hak i tuden, og ret klart faktisk fra kampens start egentlig går ud til et hold, der var bedre end os. Men der er også noget med at være realistisk. Altså, hvis OB spiller op til deres niveau, så skal de jo være bedre end Fredericia, og det gjorde de. Og hvordan kommer vi så til at komme lidt tættere på det? Så det var nok mere det handler om for os. Tak for det. Selv tak.